Yo, niggas! Do you know my name? My name is Robs. Delicious Robs. Okay, sexy ladies. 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 Jeg siger det bare, ikke? Ej, jeg er fucking våd over det hele fucking stavnsmærke. Ladies. De er så mærkelige, altså. Nå. Derude, folkens, fans, dem jeg taler til. Stay cool, be cool. And you will always remember me. My name is Robs, and you love me. Thanks, guys. She's sexy. Ladies. Okay. Derude fans, I ved, jeg elsker mig. Jeg ved, altså, jeg ved ikke, hvad jeg kan gøre for det. Jeg har mange fans, du ved. Jeg laver mange damer, du ved. Du ved, altså. Du skal bare lige vide. Det er mig, der hedder Robs. Stay cool. Be cool.